Hallo derude. I dag der har jeg et noget anderledes afsnit til dig end normalt. Som mange af jer derude godt ved, så her på Illustreret Videnskabs YouTube-kanal, der laver jeg ikke kun videoer, som er funderet i den rene videnskab. Meget ofte så handler det også om historiske emner. Og det hænger jo sammen med, som flere af jer derude også ved, at Illustreret Videnskab har et søstermagasin, som hedder Illustreret Videnskab Historie. Så vi bringer altså også historiske emner her på kanalen. Og her når vi så til sagens kerne, fordi for ganske nyligt, der mødtes jeg nemlig med en flok historienørder. Inde på Illustreret Videnskab Historie, der har de nemlig deres egen podcast, der hedder Myteknuserne. Og der taler de i hvert afsnit om en samling historiske myter, som de så diskuterer, om de her myter kan være sande eller falske. Og jeg blev simpelthen inviteret med på 6. afsnit af Myteknuserne, hvor jeg selvfølgelig også havde en myte med, som vi skulle diskutere. Og den myte, jeg havde med, den handlede altså om en historisk person, en diktator, som vi også tidligere har talt om på kanalen her. Det var diktatoren Idi Amin, også kendt som slagteren fra Uganda, og ham fik vi altså en ret interessant snak om på den her podcast. Heldigvis havde jeg også taget et par kameraer med, så jeg kunne optage det hele, og derfor også kan sende det på kanalen her, så du også kan få glæde af vores lille diskussion om Idi Amin. Jeg kom så også til at begå den fejl, at fordi jeg synes det var så fedt, at jeg kunne få de andre med på kamera, så fik jeg ikke fokuseret så meget på mig selv, og derfor så finder du også ud af, at jeg er den eneste på optagelserne, der er totalt sløret. Så jeg kommer nok til at lægge en masse dækbilleder ind over, når det er mig, der taler. Så er du i hvert fald forberedt på det, og så kan du bare nyde synet af de andre deltagere i stedet for. Men nu får du altså lov til både at se og høre den myte, jeg havde med til Myteknuserne afsnit 6. Rigtig god fornøjelse. Så er det tid til den sidste myte i dag, og det er vores gæst Thomas, der har taget en myte med fra det afrikanske kontinent. Ja, lige præcis. Vi skal have et smut til Uganda i 1970'erne. I 1971, der overtager Idi Amin, nemlig magten i Uganda, efter præsident Obote. Han indleder simpelthen et militærkup, mens Obote han er ude af landet. Og så tilretter han sig simpelthen magten og udnævner sig selv til præsident. Og han er egentlig, til at starte med, virker han til at være en mand af folket. Han er folkekær og virker jovial og glad. Og folk er egentlig relativt tilfredse med den her nye præsident, men bag facaden, der begynder han altså at oprette sine dødspatruljer, som går direkte efter alle, han bare mistænker en smule for at støtte den tidligere præsident. Og der bliver slået en hulens masse mennesker ihjel i Uganda, mens Idi Amin, han er med magten. Folk bliver anholdt og tortureret og selvfølgelig også henrettet i stor stil. Så han er en ret skidt kæl. Han bliver så væltet nogle år senere i 79, og det viser sig efter optællinger, at i hvert fald 300.000 mennesker i løbet af Idi Amins regeringstid er blevet slået ihjel på den ene eller den anden måde. Hvad der så også kommer frem, det er rygter om, at han skulle være kannibal. Og der kan man drage paralleller til en anden afrikansk diktator i den centralafrikanske republik, Jean-Bédel Bokassa, som udnævnte sig selv til kejser her. Og det var faktisk i næsten samme periode som Idi Amin, hvor man også sagde, at han er også kannibal, blandt andet fordi man fandt nogle dele af nogle fra studenteroprør i hans fryser, og hans kok var ude og sige, at han tilberedte mennesker for ham osv. Men de her anklager om kannibalisme, de bliver altså også påklistret i de Amin. Men der har aldrig sådan rigtig været nogen sådan fysiske beviser for, at Idi Amin han har gået og ædt sine politiske modstandere. Og derfor, og det skal vi så til at diskutere lidt, fordi der er både for og imod, derfor vil jeg sige og præsentere som min myte her, Idi Amin, han var udsat, eller har været, og er måske stadig den dag i dag, udsat for en fæl omgang bagvaskelse. Ja, stakkels Idi Amin. Stakkels Idi Amin. Det er så synd for ham. Den fine. Ja, men det er jo også svært at finde direkte fysiske beviser, ikke? Så skal du nærmest have optagelse af Idi Amin, der sætter tænderne i en død krop. Altså det sker vel sjældent. Ja, eller som hos Bokassa, studenten i fryseren, ikke? Ja, præcis. Men der er eksempler på
folk omkring ham, som har sagt, at han for eksempel rigtig gerne ville være alene med Lee. Ja, hans sundhedsminister, tror jeg. Ja, Kiyemba, tror jeg noget. Ja. Ja. Hvilket er lidt suspekt. Ja. Og vi ved også, at han var en del af Kakva-klanen, ikke? Mener den hedder, som man ved, var sådan ret brutal og udført sådan nogle blodritualer. Præcis. Hvor de måden, man... Altså, efter du har slået din fjende ihjel, så... Der, jeg tror, der er lidt forskellige versioner af præcis, hvad de gjorde, men altså, de kunne i hvert fald godt lige stikke en kniv i maven på dem og lige smage deres blod og sådan noget, for at på den måde slår man sjælen ihjel. Præcis. Og så er der jo det, at han er citeret for at have sagt, at han faktisk ikke bryder sig om menneskekød, fordi det er for salt. Ja, det vil sige, at han har forholdt sig til det her rygte, endnu mens han var i live. Præcis, og det er faktisk også en af de ting, jeg vil ind på. Undskyld, nu og hvordan kunne han vide, at det var for salt, hvis ikke han havde smagt det? Præcis. Og man ikke, selvom det er meget lidt, så snart man har smagt på menneskekød, så må man være over i kannibalskuffen. Præcis, og det er faktisk også en af de ting, jeg gerne vil ind på, fordi Idi Amins person og personlighed, sådan, han var jo meget sådan, man, der var nærmest ingen, der anede, hvor man havde ham. Når der var udenlandske journalister og ambassadører og så videre på besøg, altså han kunne være glad og så videre, men det andet øjeblik kunne han være udfarende og aggressiv, og sådan, der var ikke rigtig nogen, der anede, hvor man havde ham. Og i Vesten, der bliver han ofte portrætteret som, hvis ikke bare en anelse, så altså decideret dum. Noget af en dum rigeren, ikke? En brutal dum rigeren. Men han formåede altså alligevel i over en årrække at stige relativt hurtigt i graderne i militæret og foretage et militærkup, og han var beregnende og kynisk og begik et voldsomt folkedrab i sit land og sådan. Han holdt altså på magten i lang tid, så man kan sige måske de her ting han kom ud og sagde og gjorde, som gjorde, at han måske virkede utilregnelig og en anelse åndssvag, har måske altså været mere kalkuleret, end man skulle tro, og måske ikke så... Altså for eksempel det her med at spise menneskekød, har måske i højere grad været sådan en noget, han har sagt for, at folk ikke kunne regne ham ud, og han skulle virke mere barsk og mere utilregnelig. Endnu mere barsk? Ja, præcis. Nu har jeg jo kun slået 300.000 ihjel, men... Præcis. Men jeg spiste dem også. Præcis, men jeg er faktisk kannibal. Og det her med, når vi kigger på afrikanske diktatorer, så er det her med, at de slår en hel masse mennesker i deres egen befolkning ihjel, det er jo nærmest ikke noget unormalt. Så det er først, når man begynder at påklistre det her kannibalprædikat, at begynder at sige, han var også en slem kæl, hva'? Altså, alle dem, der blev tortureret og slået ihjel, jo, det er vi efterhånden vant til med de her typer. Men kannibalisme, nu er han så slem. Så det er også derfor, jeg siger det. Er det noget, sådan, altså, forskere generelt sådan, altså, er enige om, at det nok er noget af den dur, der er foregået? Det er et godt spørgsmål. Altså, der er jo argumenter for og imod. Altså, nu, altså lige præcis det her med klanen, han kom fra med blodritualerne og sådan noget. Altså, det er jo kendt, at de gør det. Og der har også været de her, der er også eksempler på militære grupperinger i nogle afrikanske lande, hvor jamen, så foregår der kannibalisme, efter man har udført massakre på en landsby, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Så selvfølgelig, det er jo ikke fordi, der ikke er, altså, et grundlag for det. Men lige med Idi Amin, der er jo ikke nogen, der siger, at de har set ham sidde og stikke gaffelen i et stykke menneske. Nej, altså det er sjovt, Kiyemba der, hans, hvad var det, blev enige om? Sundhedsminister. Ja, sundhedsminister. Han siger jo, at altså, der var mange gange, hvor han, som Bu også nævnte, insisterede på at blive efterladt alene sammen med de her lige. Så man også siger så, altså, jeg ved jo ellers ikke, hvad han lavede derinde, men der er sådan en generel forståelse i Uganda, udtaler han så om, at man antager, at det havde et eller andet med de der blodritualer at gøre. Mm. Ja. Men om han så spiste. Det kan også være, at han var en nekrofil eller et eller andet, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Men det er rigtigt. Det står og falder på, er vel, altså, om man rent faktisk har gjort det, eller om det er bare noget, han godt kan få til at lyde, som om han godt lide ideen om, at det lyder, som om han har gjort det, fordi så virker han mere skræmmende. Ikke? Ja, fordi jeg så han virker utilregnelig, ikke? Og ja. Man skal ikke krydse ham. Fordi, jeg, så... jeg så da en anden, nu kan jeg desværre ikke huske navnet, men jeg så en anden, som sagde, at han flere gange overfor ham havde nærmest pralet af, at han havde spist mennesker. Men igen, altså, det er jo rigtigt, man ved jo ikke, om den rent faktisk har gjort det, eller om det er en del af det der underlige PR-projekt. Men var det kendt? Altså, Bokassa, var han
før eller efter Idi Amin? Det var faktisk samme periode, og der var faktisk en lidt sjov historie, det her med, at Bokassa, som jo på det tidspunkt havde erklæret sig selv kejser af den centralafrikanske republik, en kroningsceremoni, som jo ikke kostede en tredjedel af statsbudgettet. Han kom på, enten var han på besøg i Uganda hos Idi Amin, eller også så var det omvendt. Men Bokassa, han opdagede, at Idi Amin, han havde, fordi han havde en større brystkasse, så var der plads til flere medaljer på Idi Amins uniform. Så Bokassa, han måtte finde på nogle flere titler, han kunne give sig selv, så næste gang de mødtes, så kunne han have flere medaljer på end Idi Amin. Så det var samme periode, de regerede. Så det kan jo være, at de har haft en lille intern konkurrence om, har du flere medaljer? Jamen, jeg spiser folk. Ej, det gør jeg også. Ja. Altså, jeg synes ikke, det er kannibalismen, som gør Idi Amin til en skidt person. Altså, der er vi allerede. Der er vi allerede, ja. Det gør ham ikke til en bedre person. Det skete ret tidligt. Nej, det gør det ikke. Det gør det. Men det er jo også et samfund, også Idi Amin selv, som er meget bygget på overtro, ikke? Og der er meget shamanisme og sådan noget stadigvæk. Mm. Altså, personligt i forhold til, hvad man har hørt om, eller foregår ud i Afrika i de der små stammer, så vil det ikke undre mig, at Idi Amin, han har også praktiseret noget af det der. Det må jeg sige. Altså, ja. Men måske skal vi også definere det som, måske har han smagt på blod. Det tror jeg måske er forholdsvis sandsynligt. Mm. Han på et eller andet tidspunkt smagt på noget blod, som del af de blodritualer. Men er man så kannibal? Er man kannibal, hvis man lige drikker lidt blod? Så vil det vel der definition ligger. Er han diktator og vampyr? Han er sådan en kannibal flexitar-agtig. Eller noget ja. Kun flydende føde. Ja, kun flydende. Ja, okay. Jeg ved det ikke. Det er jo en lille debat, der sidder her i virkeligheden. Men ja, det er lidt... Torsten, det er et godt spørgsmål. Som vores kannibalekspert. Ja. Hvad siger du? Hvad? Nå, ja, okay, jeg er kannibaleksperten. Jamen altså, jeg tænker, at i og med, at han selv har kommenteret det, så tænker jeg, at den er god nok. Altså, ja, det har ikke bare været for at jage en skræk i livet på udenlandske journalister og sådan noget. Det kan jo godt være, men på en eller anden måde... Det behøver ikke udelukke det andet. Nej, altså... Man er nødt til at forholde sig til det, manden siger. Altså, det er jo i hvert fald ikke en smedekampagne imod ham, hvis han selv måske ikke decideret indrømmer det, men i hvert fald lægger op til det, ikke? Insinuerer det. En sjov ting, ikke? Jeg læste, at han angiveligt spiste op til 40 appelsiner om dagen. Sikkert lidt højt tal. Mod appelsiner. Ja, se. Her, Thorsten, der fanger du den. Ej, men det var fordi, han troede på, at det var naturens virke, ikke? Og som Bue siger, nogle af de der stamme og shamanistiske ting, altså sådan, jeg kunne sagtens forestille mig i det der med, når vi ved, at blodritualer var en del af den der stamme, han kom fra, at der har været et eller andet med det der. Det har sikkert kun et eller andet. Og hvis han troede på, at de der 40 appelsiner ville kunne gøre ham mere viril, ikke? Så, ja. Så kan jeg altså godt forestille mig, at han lige har... En blodsmoothie. Smutte, ja. Der er jo også det her rygte om, at han på et tidspunkt havde besøg af, jeg tror det var Nicolai Ceausescu, og Ceausescu, han havde en gave med til Idi Amin i form af en kone. Idi Amin havde jo 6 koner eller sådan noget, og Ceausescu havde en gave med til ham i form af en ny kone, og så er rygtet så, at hun blev spist. Og at det så fået til det her rygte, at han var kannibal. Hvordan hun blev spist, og hvem hun blev spist, det har jeg stadig ikke kunne finde ud af. Men det har altså ligesom, det har været mere brænde på bålet. Jamen, hun blev spist, jamen det var sikkert ham, der spiste hende. Jamen, jeg læste også godt det rygte der. Hvad? Hun blev sidst set i Uganda. Det må vel være sådan noget stil, ja. Og det er der, man bliver spist. Ja, men det lyder måske også bare lidt som sådan noget som for ham. Det lyder da ikke som om, der er nogen beviser for. Hun er sikkert forsvundet på en eller anden måde. Men hun kan være død på en million måder. Det betyder ikke, hun er. Man kan virkelig se, hvor god en person Idi Amin er, med den omgangskreds, som ligesom holder sig. 100%. Ja, lige meget. Bokassa og Ceausescu, så ved man altså, man er... Spist efter sin død. Og ja, det er jo muligt at bevise, jo. Og da han blev væltet, der søgte han tilflugt hos... Gaddafi først. Og så ender han i Saudi-Arabien senere, ikke? Jo, præcis. Ja. Hvor han i øvrigt elskede at gå på KFC, har jeg læst mig til. Okay, jamen det kan være, at de puttede noget menneske i deres kylling. Ja, jeg ved ikke, skal vi... Ja, det skal vi nok. Altså, jeg tror for mig, jeg kan godt se, den er lidt svær, for han er en type, der kunne være crazy nok til at tænke, jeg siger det her bare, fordi så bliver folk bange for mig, og jeg skal være utilregnelig. Men jeg tror, som Thorsten siger, når han nu selv tror, at han har sagt det, der findes flere mennesker, der siger, at han har nævnt det over for dem, ikke? Hmm. Altså, så hælder jeg nok til, altså, det er på hestens egen mund. Mm-hmm. Ja, og hvis man er hesten troværdig. Jamen, hvis det er oksen. Ja, hvis man er crazy nok til at tænke, okay, det her får mig til at virke mere skræmmende, derfor er det en god idé. Må så godt være crazy nok til lige at prøve det. Ja. God point. Det tænker jeg. Og igen, de blev ritualer der. Jeg føler,
Ja. Der er allerede sådan en eller anden, hvad hedder sådan en, der er præcedens. Der er et mønster, det er allerede, ikke, der danner sig. Ja. Ja. Ja, jeg tror på det. Så det er en myten lever. Myten lever i over mig. Ja. Hvad siger du, Torsten? Myten lever. Ja. Fedt. Så har vi kåret i dem ind til kanibal. Oh, fedt. Ej, det var en jo i forvejen. Nå, ja, okay. Ja, det var altså den myte, som jeg havde med til myteknuserne i den her omgang, om at Idi Amin han slet ikke var kannibal, men at det bare var ondsindede rygter, som han et eller andet sted også selv havde været med til at starte. Den her myte var der jo mest af alt for at få en diskussion i gang og bare snakke om det her emne, fordi det er så vildt. Fordi der er jo en del, der indikerer, at han i hvert fald havde drukket noget menneskeblod og formentlig også smagt på noget menneskekød. I et og måske endda flere tilfælde. Men det var i hvert fald en sjov diskussion at have. Jeg håber, du kunne lide det her afsnit, selvom det var noget anderledes, end det plejer at være. Jeg synes i hvert fald, det var fedt lige at sidde og nørde ned i detaljen med nogle historiske emner. Men det er altså, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber virkelig, du synes om dagens video, selvom den som sagt var lidt anderledes. Hvis du gjorde, så køl endelig et like efter det. Det vil jeg blive vildt glad for. Følg kanalen her, hvis du ikke allerede gør det, og overvej måske at blive medlem af vores medlemsklub. Tusind mange tak, fordi du både så og lyttede med. Vi ses!